Så ned jomfrutrummet inden kampen. Med på den. Så gå ud og nyde den her opvarmning. Alright? Gå ud og mærk banen godt an. Altså mærk den bane, vi skal spille på. Mærk boldene. Mærk den anden. Okay? Altså den her følelse af, at der er 14 mand, der sidder og har det samme fælles mål, det er sgu, det er unikt. Okay? Gå ud og giv hinanden en god følelse af den her opvarmning. Okay? Sælger, ud for det, jeg sælger. Kom tæt på presset, Godt lad. Få løftet blik i en anden aktion. Hold den tæt på foden, prøv ud, når presset kommer. Situationer. Vær lidt mere direkte. Vær lidt mere på. Okay? Nyd alle aktioner, I har derude. Nyd alle pasninger. Nyd alle frustrationer, I har derude. Nyd den glæde, I har, når der sker noget godt derude. Okay? Begge dele kommer til at ske. I skal være klar på det. Okay? Ja. Er I med på den? Ja. Lad os bare gå ud og gøre det. Okay? Program. Så er det kun herovre. Vi skal se, hvad det bliver. Det bliver godt. Er vi klar? Ja! Er vi klar? Ja! Jamen er vi! Ja! Der vil vi! Ja! Og Budo! Kom an, forløb! Lars, Kom igen! Så! Kom igen! Victor, Oscar, løb vores hold! Jeg kan simpelthen ikke gøre det tydeligt nok for jer, hvor stort et stykke arbejde der I ligger og laver derinde. Okay? Det er dybt koncentreret, og det er med fuld intensitet. Alright? I er opmærksomme hver eneste øjeblik derinde. Ja. Det handler om at vise, de vil det. Alright? Ja. Med på det 30 minutter, boys. Ja. Kom nu, mand! Gassel! Kom nu! En flot fodboldkamp. Altså vi kan ikke forlange mere. Ja. Okay, I arbejder alt det I kan derinde. I gør alt hvad I får besked på. Alright, I spiller med så stort hjerte, at det er helt vildt. Okay. Hvil i jer selv. Træk luft ind og spark det i målet. Okay?
bliver grøn. Vil I starte, eller vil I lade dem starte? I står imod det der. I kom op over bakken, og hold kæft, hvor er det fedt, mand. Kan du bære den? Det er nogle gange forløb. Skal vi give den med hånden? Kom ind på. Kom så, Divi! Har I fortjent at vinde? Ja, helt sikkert. Jeg synes, det gik meget godt, for jeg scorede. Og vi vandt. I første halvleg? Ja. Og straf? Ja, det var meget godt. Vi har vundet noget hele. Hvad har I vundet? Hele pisset, mand. Hvad har I vundet? Vi vundet hele pisset! Men det gør kraftedeme ikke noget at vinde sådan en fodboldkamp her. Det kan jeg lige så godt afsløre, okay? Det er fandme da det fedeste, okay? Ja. Og nu giver I den ind over nakken og skråler alt, hvad I kan, okay? Yes. Skål, bror.